User entered your channel. User left your channel. User entered your channel. User left your channel. User entered your channel. User left your channel. User entered your channel. User entered your channel. User left your channel. User entered your channel. User left your channel.
User entered your channel. User entered your channel. User left your channel. Thank you.
Channel switched. Jeg har bare lige hentet den. Ja, der er bare en exe-fil, du skal trykke på, så pakker den selv ud. Ja, det er klar over. Hej Robert. Hej Robert. Nå, jamen jeg vil hoppe fra, I må hygge jer med turen i dag. Ja, tak skal du have, Chris. Ja, tak. Ja, hej. Hej. User disconnected from your channel. I skal jo så ikke regne med, at I bare lige kan hoppe over den første ridge og køre videre. Nej, det er jeg godt klar over.
I was just waiting for you, Tim. Oh, thanks. You are so kind, Richard. I need somebody to follow. Thank you.
HJ, han ligger her helt oppe i stratosfæren næsten. Okay, ja. Thank you.
How do you manage it, Tim? Energy lights? Yep. So far, so good? Definitely. Big speed. Looks like you're doing great. Hej Rune, anden Vindbo. Nej, ikke nu. Nej, slet ikke. Jeg har prøvet at gå efter bølger, men det duer vist ikke så godt. Ej, man skal nok være meget højt for det. Jeg har bare lige været på billedet.
Hi, Robert. You're doing well, is that?
lige vendt tredje og være en god kant efter tredje. Okay, tak.
Hej Torben. Ja, hej. Hvor er du på vej hen? Jeg er først mod 3. Okay. Du er på det sidste, ikke? Eller nej, nej, sidste. Jeg er også på vej mod 3. Ja, men jeg har flået helt elendigt. Jeg tog hele den store dal rundt. Nej, men det gjorde jeg. Jeg gik tilbage på ridsen, efter vi var efter første vendepunkt. Efter lang tid, så kom jeg op i, var det i 5.500. Nå, hold da op. Kan du jo bare køre hjem. Der er noget højt i, når vi skal over herhen. Ja. Thank you.
Ego herhen her er rimelig godt sti. Okay, fint, tak. Kan være, det er en bølge, der går op her. Ja. Det kører i hvert fald opad. Ja, heroppe der er 6 meter nu. Det er første gang, det er rigtig at lykkes det her.
skal trække lidt tilbage hele tiden. Ja. Ramte jeg også i 6. Nu er jeg næsten 5.000 meter op, nu tror jeg, jeg fortsætter. Ja, så kan du vel næsten flyve hjem, Torben. Ja, måske. Gear 6, 6, 6, 7. Det er en underlig fornemmelse, det her. Op på gear 7 nu. Ja, det er flot. Hold op, godeste. Højt gik du, Torben? Ja, 4.900. Okay. Vi ligger over 5.000, nu er jeg 5.5 og giver 7.2. Ja, det er frister, ikke? Det sværeste er faktisk, at man rører rundt imellem skyerne nu. Ja. Nu stiger det gudhjælp med 4 meter uden, der er nogen skyer overhovedet. Ja, det er jo nok bølger.
hævet er utroligt. Ja, du er vi snart hjemme til. Mangler 28. Ja, det er flot. Du har ikke haft nogen bølger, Tim? Nej. Jeg tror det højeste jeg havde, det var en termik, hvor jeg gik op i 3200 eller så. Nej, det er nok mere spørgsmål om at finde den rigtige vej. Ja, eller fange den bølge på det rigtige tidspunkt. Ja, det er jo alt for sent det her. Ja, det er så. Hold op, der er 64 km i timen mod vind. Ja, det er ulempen med at gå højt. Nødt til at tage benen lidt tilbage lige pludselig, fordi jeg er kommet så højt op. Ja. Thank you.
Ja, man kan da sige, at det er dejligt afslappende, men her kan man bare sidde og køre autopilot. Ja. Ja, thanks. Ja, congrats. Ja, tillykke. And congrats to you, Robert. Very good.
Nå, jeg vil sige tak for i aften, og tillykke og komme godt tak. Ja, selv tak. I måde da. Tak for i aften. Godt. Hej. Hej. User disconnected from your channel.